God lørdag. Så er det simpelthen blevet forår. Jeg har også været badet og blevet barberet og sådan noget. Så det er blevet meget, mange 200 videoer de sidste 3 dage eller sådan noget. 3-4 dage, så er jeg også træt. Jeg har ikke sovet nok i mange dage, så jeg er også nødt til at lytte til min krop. Min krop siger stop og syg og sådan noget. For ellers bliver det sådan noget psykotisk. Psykotisk video til sidst, hvor jeg sidder og ævler om alle mulige flyvemaskiner og alle mulige. Så jeg er da i hvert fald kommet i bad nu, men jeg har godt lavet det færdigt. Jeg skal lave en video på dansk om det der. Det er nemmere at gøre det, når jeg lige har læst det, så jeg ikke gør det om 5 dage og sådan. Så men det er måske lidt umuligt projekt det der, at skulle læse om så mange forskellige fly. Jo. Der er så mange hundrede forskellige fly, og så kan man også tænke sig at lave en video både på dansk og engelsk oveni også. Så det kan man selvfølgelig godt, hvis man sætter flere måneder af til det, og ikke laver andet. Så skal man også lave andet end lige det jo. Så man nu har været i bad. Og vi spiser det der super lækker chili con carne. Jeg prøver næste gang at putte halv dåse begge beans oveni. Putter sådan en halv dåse i det, jeg spiser med det samme, og så en halv dåse i det, jeg gemmer. Så gør det ikke, gør det nu. Gør det næste gang, vi åbner. Så på mandag, hvis min YouTube-penge kommer på mandag, skal vi købe en mere. Så det er godt, at man kan gemme mere. Jeg har kun lyst til at gemme en dag. Der er jo kød, og jeg har ikke lyst til, at det skal stå 4 dage eller sådan noget. Så men nu er det i hvert fald kommet i bad, i hvert fald. Så jeg kan også lave en lille video på engelsk. Så jeg vil bare lige fortsætte med det her nu. Og jeg har også brugt 2 timer strøm på det kamera her, så jeg kan ikke rigtig sådan optage videre på det der. Det er så blevet forår, det er også det dejligt, men det ændrer jo ikke på min situation med min ødelagte økonomi. Jeg skal stadig betale en masse penge til maj måned, også til juni og resten også, selvom solen skinner. Så men det gør det nemmere, det bliver rarere at holde ud. Når vejret er dejligt,